Jobcenter Horsens, en attraktiv samarbejdspartner for erhvervslivet. Jeg hedder Kirsten, og jeg arbejder i Jobcenter Horsens i den afdeling, der hedder virksomhedsservice. Og det, jeg skal fortælle lidt om nu, det er vores virksomhedscentre, som er et tæt samarbejde med nogle virksomheder her i Horsens, som har valgt at stille deres virksomhed til rådighed i forhold til mennesker, som har problemer udover, at de ikke har noget job. Det, vi kan tilbyde vores virksomhedscentre, det er, at de har en kontaktperson i virksomhedsservice. Det vil sige, at vi varetager alt i forhold til den her del med, at vi matcher en borger med en virksomhed i forhold til et praktikophold i den pågældende virksomhed. Desuden så er der også mulighed for en mentorordning, når man er virksomhedscenter. Og vi yder selvfølgelig en service til de virksomheder, som ønsker det her med, at de kan komme, at de kan henvende sig og sige, at vi kunne godt have lyst til at være virksomhedscenter. Og så starter vi en dialog omkring den målgruppe, det handler om, og hvad det kræver at være virksomhedscenter, og hvad vi kan tilbyde i forhold til at være virksomhedscenter i Jobcenter Horsens. Vi har rigtig mange succeshistorier i forhold til vores virksomhedscenter. Altså vi har rigtig mange, som kommer videre bagefter, enten i en uddannelse, eller i et job, eller i et løntilskud for eksempel. Hvis man gerne vil have en ansat i et flexjob, så er det faktisk ikke så svært, som mange virksomheder går og tror. Det er faktisk meget nemt. Man kan betragte en flexjob og så en, der er deltidsansat. Fordi det, man gør, det er, at man skal betale for løn til den der skal ud i et flexjob, og det gør man ud fra de effektive timer, en borger eller den ansatte ligger i virksomheden. Hvis man som virksomhed ønsker at ansætte en i flexjob og løntilskud, jamen, så skal man endelig tage fat i os i Jobcenter Horsens. Og så hjælper vi med at finde en egnet kandidat til en konkret job, man har, og man gerne vil have en besat til. Det kan vi gøre på flere måder. Vi kan bruge vores jobnet.dk, hvor vi kan sætte jobopslag både på et løntilskudsjob eller et flexjob. Eller vi kan gøre det, vi aftaler virksomheden, at vi finder egne kandidater, og så sender CV'erne ud til virksomhederne på de her borgere, vi har fundet til virksomheden, der evner. Og så kan virksomheden så vælge, hvem de gerne vil indkalde til en samtale, og så derudfra vælge, hvem de gerne vil have. Vores primære opgave er at besætte ledige stillinger fra lokale virksomheder med ledige Horsens borgere. Vi sikrer, at der er et godt match imellem de kvalifikationer, som virksomheden har brug for, og de ledige borgere, som vi bringer i spil til virksomhederne. Som virksomhed i Horsens Kommune kan man, når man har brug for at få besat en ledig stilling, kontakte os. Vores telefonnummer og mail står på hjemmesiden. Og her kan man så få, efter man selvfølgelig har beskrevet, hvad det er for nogle kvalifikationer, man skal bruge, og skrive lidt om arbejdstid, man kan sende os en mail, så vil vi gå ind og udsøge nogle CV'er af ledige Horsensborgere, der har de kvalifikationer, der efterspørges, og dermed sikre det gode match. Vi har indgået et lidt tættere samarbejde med en del virksomheder. Dem kalder vi netværksvirksomheder. Og det samarbejde, det bygger på princippet noget for noget. Og det betyder, at de altid ringer ned til os, når de har brug for at ansætte en medarbejder, og vi får chancen for at byde ind med de ledige borgere, vi har, som matcher det, de nu har brug for. Derudover tilbyder vi at have hele fasen fra at indkalde personerne til personlig samtale, give alle ansøgere svar. Hvis det kommer til annoncering, vil vi gerne hjælpe med at sætte annoncer på Jobnet, og vi kan også stå som kontaktperson, således at de mange ansøgere ryger i min indbakke og ikke i virksomhedens, og jeg sikrer dermed, at jeg letter virksomheden for hele arbejdet med at få svaret personerne, få indkaldt dem og få afsluttet. Som netværksvirksomhed får man simpelthen en navngiven person, som man altid kan ringe til. Det betyder, at uanset hvad man har at spørge om, det kan også være, fordi man ikke lige skal besætte en stilling, men har brug for at vide noget andet i det her system, så kan man starte med at ringe til mig, og så skal jeg nok finde ud af, hvem af mine kollegaer, der kan hjælpe videre.
En af mine arbejdsopgaver er også at arbejde med emnebanker. Det arbejde med emnebanker vil sige, at hvis en virksomhed i området mangler arbejdskraft, har det mulighed for at kontakte Jobcenter Horsens, hvor vi kan gå ind og finde nogle ledige, få dem opkvalificeret inden for de områder, hvor virksomheden mangler arbejdskraft, og efterfølgende få dem ansat ud i virksomheden. Det er en fordel for virksomheden i og med, at de får nogle topmotiverede kvalificerede medarbejdere, og det er en fordel for ledige i og med, at de ved kortere kursusforløb har mulighed for at gå og få et fast arbejde. Og så tager vi en snak med virksomheden, hvad det er for en type medarbejder, de skal bruge. Er det nogen, vi har mulighed for at kan gå ind og gøre? Og så kontakter vi eksempelvis Lønmark eller en anden uddannelsesinstitution og siger, hvad kan vi gøre her? Og så samarbejder vi med omkring at få fundet nogle ledige og få dem ind på de her kurser, vi planlægger. Og så skulle de gerne være klar efterfølgende, når de har gennemført dem. Det vi gør med Danish Crown, det er, at vi går ind og finder nogle ledige, indkalder til informationsmøder, finder nogle mulige emner. Derefter har de så en samtale med Danish Crown, som så går ind og siger, at dem kan vi godt bruge. Så kommer de på 2 ugers kursus, og er efterfølgende klar til at gå ud som ferieafløser. Vi har haft emnebanker inden for byggeanlæg, metal, lager og Danish Crown levnedsmiddel generelt. Jobcenter Horsens, en attraktiv samarbejdspartner for erhvervslivet.